Hej og velkommen til den her challenge. Jeg har fundet på challengen. Det første er, at vi skal først have sådan en halv tyggegummi her hver. Jeg kan finde ud af at bukke det over. Vi vender lige tilbage, når jeg bukker det over. Nej. Så er vores tyggegummi klar. Så det første, vi skal gøre, det er at spise det. Okay. Så skal vi tage en bid af chilien. Så skal vi tage vand. Hvis jeg kunne finde ud af at åbne. Så skal du drikke lidt af den. Jeg fik kun en druk. Så skal du tage endnu en bid af chilien. Det er også mig. Ej, det er en stærk chili. Vi kommer lige om lidt. Og den er stærk, men hvis I så med, så tak. Og I skal bare høre, at jeg hedder Sebastian. Subscribe. Når jeg får 10 subs, så spiser jeg en af verdens stærkeste chilier. California Reaper. Jeg ved godt, at jeg sagde Californian Reaper, men jeg mente ikke Californian Reaper. Jeg spiser en chili, der ligger på en 7 i den der skala. Det var bare lige det, jeg ville sige.